Hej, jeg hedder Uffe Lauke Jensen. Jeg har gennem de sidste 2 år udviklet HiDrive. Alle bilmotorer suger til over tid, om det er benzinmotor eller dieselmotor. Det sætter sig på turboen, det sætter sig på EGR-ventilen, stempler, katalysator eller partikelfilter. Det vi gør, det er i løbet af 20 minutter, så kan vi lave en rensning, hvor at vi går ind og fjerner alle de sodaflejringer, som er inde i din bilmotor. Hos HiDrive renser vi med brint. Det er ikke nyt at rense med brint, men igennem 2 år har jeg videreudviklet på en metode, hvor at vi sætter brintmolekylerne i en speciel frekvens. Og derved får vi en 60-80% bedre renseeffekt. HiDrive er den grønne løsning. Brint bliver udviklet af vand, og når det har været igennem renseprocessen, så bliver det igen til vand. Der findes mange andre rensemetoder, men de fleste af dem er med kraftige kemikalier, som er skadelige for vores miljø. Du vil kunne mærke en forskel, når du kører herfra. Og du vil også samtidig med, hvis du målte det, kunne se, at din bil forurener væsentligt mindre. Du ringer bare til HiDrive og bestiller en tid, så kommer du med din bil, og så fører jeg en slange ind i din indsugning og starter vores brintgenerator. Der er 100% garanti for, at vi ikke ødelægger din motor. Din bil står i tomgang i 20 minutter, og vi får en kop kaffe. Derefter så er den faktisk renset indvendigt. Hos Autos Vestergaard har vi haft stor succes med at bruge HiDrive. Vi har her til nogle problemer med nogle partikelfilter og nogle EGR-ventiler, der stopper til. Det er rigtig svært at rense, men det er HiDrive altså kunne hjælpe os med. Vi har nogle tilfælde, hvor bilen har været til syn, hvor de simpelthen er forurenet for meget, og hvor vi ikke kan få dem synen. Så har de fået en rens med HiDrive, og efterfølgende så er det blevet synen.